Du, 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 du. Vi vil gerne lave en præsentation af teksten Ved vejen af Herman Bang. Teksten er skrevet i 1886. Du, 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 du. Stationsforstander Bejs kone Katinka var som 32-årig i sit livs efterår. Efter 10 års utilfredsstillende og stadig barnløs ægteskab, mødte Katinka byens nye stationsforvalter, Herr Hus. Herr Hus og Katinka blev hurtigt tættere, og i takt med deres voksende kærlighed blomstrede Katinka som en sensommer blomst, der længe havde ligget og ventet, og nu endelig så solen. Men glæden varede ikke evigt, for den forbudte kærlighed fordrev Herr Hus til nabolandsbyen. Katinka visnede langsomt, da hendes sol forsvandt, og tuberkulosen fik rod i hendes nu alt overskyggende ensomhed. Katinka var nu død. Katinka var et offer for datidens normer, og disse forhindrede hende i at skilles fra sin mand og finde en ny kærlighed i form af Herr Hus. Som mange andre kvinder på den tid var Katinka undertrykt. Men Ved vejen handler ikke nødvendigvis kun om kvindeundertrykkelse, men også samfundets stille eksistensers liv som helhed. Herman Bang beskæftiger sig meget med denne gruppe i sin litteratur, og det er ikke en overraskelse, da han selv var en af dem. Herman Bang var homoseksuel, og hans egen personlige kamp kan tydeligt læses ind i hans værker. Han var en stille eksistens, som mange af hans karakterer. I det moderne gennembrud var netop Herman Bang en af de skelsættende personligheder. Gennem en lang række litterære værker var Bang en af de forfattere, der virkelig fastsatte det moderne gennembruds præmisser. De her tekster, de var for tiden ret provokerende og omhandlede sådan tabulagte dilemmaer. Herved kan man sådan sige, at Herman Bangs mange år indflydelse på den danske litteratur, den var og offentlig debatscene, han kan ikke vurderes for højt med ham. Altså, Herman Bang var en vigtig mand. Ved vejen er et typisk litterært værk fra det moderne gennembrud. Det behandler nogle af de temaer, som var meget centrale for tiden. Det tidligere livssyn i romantikken var meget forskønnende og konfliktskydt, men i slutningen af 1800-tallet begyndte det moderne gennembrud. En tid, hvor man i stedet var fokuseret på samfundets barske virkelighed. Her var undertrykte, særlinge og andre af samfundets mindretal i fokus. Herman Bang var her en vigtig forkæmper. I dag i vores samfund ville en lignende tekst som Herman Bangs Ved vejen ikke længere være relevant. Dette er fordi de problemstillinger, der omtales i værket, ikke længere er nær så problematiske, som de var dengang. I dag har kvinder fået valgret, og at blive skilt og følge sin kærlighed er, selv for kvinder, blevet en accepteret del af hverdagen. Herman Bang har gennem sine litterære værker sat nogle af datidens vigtige dilemmaer under offentlig debat, og gennem dette påvirket synet på datidens normer. For denne gang. Du.